Hej, det er Nede, og vi spiller med Shubama, og I kan ikke høre. Jeg ved, det er ikke ret irriterende, men vi er rigtig gerne på. Det, men det kan man jo ikke, der skal ind i forløbet. Ja, så ved I, hvad der helt præcist foregår. I skal huske at tjekke Bams video, fordi så kan I se, hvad jeg siger og hvad han siger på samme tid. Jeg kan nu faktisk se. Du ved jo, han vil stå, for jeg skal ikke bruge dem. Og vil du vide noget? Jeg har ikke engang en area. Det eneste godt, jeg har, er en shotgun. Du ved, at du kan få SMG-skud af mig, for jeg bruger ikke SMG's. Men jeg prøver ikke. Hvad? Hvorfor? Nå, du skulle give DM'et. Nå, der kan man bare se. Benji's. Ja, børn. Ja, du skal jo unlock 5 landmarks i samme game. Det kunne jeg ude, hvad jeg gjorde, Dubi. Hvis jeg ikke på landmarks, ikke? Og der er en kæmpe række med landmarks her, Dubi. Helt hernede til. Fra her, tror jeg nok. Eller her. Her, du vil se her, til her, hvis du kigger. Der er ikke, der var en hel række, altså 5. Så jeg bare lige. Yes, er jeg. Okay. Har du nogle skud, jeg lige sådan måtte låne? For jeg har 38 på dem. Jeg synes, Tobias synes faktisk, at jeg er blevet bedre til at bruge AR. Og Tobias, de der Star Wars 4, de er rigtig nemme at dræbe med en sniper, så det er rigtig nemt at skade dem. Hvad? Jamen, Dubi, så er du på en måde hjælp fra dig. Fordi hvis jeg joiner dig, og du er i gang med et game, så kan det være, at du får lysvær, jo. Nå, jeg vil sige, faktisk er lidt mærkeligt over fatale, ligesom med luften. Så kan så bare ind på Shubams video, så står I det nok. Jeg tænker til i luften. Og abonner lige på kanalen, så jeg får 13. Det vil jeg gerne have. Men jeg har kun set, så abonner, så jeg kan få 7, og så kan jeg få 8 på det tidspunkt. Sådan noget. Nå jo, mig og Dubi, vi prøver bare lige at spille nogle games. Vi prøver at klare det challenge for svampen. Jeg har nok klaret de fleste, jeg kan gøre. Nå. Ja. Der er en dag, tror jeg. Jeg tror, jeg så en. Hernede, men jeg er sikker, jeg er sikker. Nej, der er ikke nogen. Eller det kan godt være, har du udlagt bækkerhovedet? Eller har du skadet bækkerhovedet? Så har der været en. Skadet lige tomaten. Der er en, der har været over og skadet. Yes. Hey, Dubi, jeg tager aldrig mig lige noget light. Ja, jeg tager lige noget light. Hvad kan du bedst lige at bruge, når du skal bygge, du egentlig? Ja. Oh ja. Jeg kan bedst lige mursten, når det er sådan, at man ikke har uendeligt. Jeg bruger mursten, fordi det har tilpas. Der er altså. Okay, der er virkelig godt gudelug derovre. Du ved det ærgerligt, ikke? Der skal et rigtig gudelug derovre, vi kan bruge. Men stormen når indhænder, så. Ja, jeg tager lige det her loot, for jeg tror ikke, jeg har det. Oh, sniper, blå! Ej, jeg sagde, der var gudelug.
Bare han havde med kjort, så ville det være virkelig godt på det. Er det stormen? Er du sikker, du vil? Jeg tror heller, jeg vil ud af stormen. Og sådan er vi allerede inde i. Jeg synes, du sagde, ud, nej, ind i stormen. Er what? Det vil en rigtig gamer ikke sige. En rigtig gamer for mig, det vil han ikke sige. Hey, jeg føler bare gud ud, Dubi. Altså, der er altid tid til at få godt loot, det ved jeg. Men hvis jeg skulle sige, så ville jeg måske altså hellere... Dubi, jeg finder alt muligt godt loot, ikke? Jeg har alle mine guns er blå, undtagen min AR, den er grå. Der, jeg kan se dem. Jeg kan se ham. Han opdagede mig, tror jeg. Jeg tror, han opdagede dig, Dubi. Ja. Oh my god, du ramte. Havde han shield? Yes, I was hell. Oh my god, du dog, Dubi. Siger det. Nej! Hvis jeg kan nå det. Hvor er de? Hvorfor misser jeg? Oh my god, jeg misser. Hvor misser jeg? Oh my god, det er så noob nogle gange. Det er fordi, jeg er så dårligst med... Oh my god, så er det... Yes, jeg er nok det, ikke, Dubi? Ja, en også. De har begge to. No! Hun blokerer min skud. Hvad? Hun er hacker. Ja, hun går igennem min mur. Og så dræber hun mig i faste hug. Jeg skriver, at hun kan have dræbet en i faste hug, selvom de har fuld liv med et lysvær, og så kan hun gå igennem murer. Fordi det kun går sådan. Du ved, jeg har fortsat den på pause. Nej, der er gået 7 minutter. Ikke så. Jeg har så... Det var irriterende, for nu har vi kun... Jeg tror... 12 minutter tilbage, du. Vi har 12 minutter tilbage, du. Ja. Jamen, jeg bærer på nogle minis. Okay, den skal jeg ikke have. Jeg skal ikke have nogen mere sådan lige. Så jeg glemmer alt det. Ej, Dubi, du er mere shield end mig. Du er den bedste, der har mere shield, det kan jeg ikke mene. Det er altså den dårligste, der skal have mest af Luke, fordi den bedste, han er bare en på morgen. Forresten med min 30. video, som det ikke er mit mål på videoen, som sagt. Fordi jeg kan lide den. Du, vi har lidt materialer måske, du måtte få. Meget har du. Du, vi, hvor meget jeg havde, nu er lige mine motorer. Hvad havde jeg? 5, 3, 0 mursten og 42 jern. Nu har jeg kun fået 84. Ja, men... Nej! Hvad? Nej, jeg har glemt min sniper! Jeg vil gå under, men min sniper er væk. Oh my god. Vent, nej, nej, jeg havde ikke nogen sniper. Ej, hvor dumt. Jeg tager den i sidste game, Gubi. Du ved, det var jo først sidste game, jeg fik en sniper. Jeg har ikke fået nogen. Ja. Jeg har ikke en sniper. Det er dejligt, at den her har uendelige skud, Dubi. Glæder du til, når Fortnite-eventet er færdigt? Nej, Star Wars-eventet er færdigt. Nej, det gør jeg.
Jeg synes ærligt talt, jeg bliver dårligere at spille Fortnite eventet. Fordi at du er vant til så... Du ved, så er man bare vant til at bruge. Grab, Dubi. Har lige svar? Grenade launcher. Jeg ved godt. Jeg har glemt, at jeg ikke var en SMG. What? Den havde jeg dog. Stop. Det vil jeg have 9 minutter. Det kan godt være, at vi kan nå et game. Det er sjovt, at du bare siger, nu er en tiske. Okay, nu er en tiske. Nå jo, jamen, du må ikke sætte noget musik på. Eller videoer. Fordi det må vi have på videoer. Også mig, du laver videoer. Ja. Du vi, jeg tror kun, den her video når bliver 11 minutter. Nej, 20 minutter langt eller sådan noget. Ja, fordi min far satte på pause. Hvad? Hvad? At man ikke kan... Ja. Men du ved, jeg har et spørgsmål. Må det her ikke være irriterende? Man kan jo klippe jeres videoer. Ja.